På årsdagen for Visningsgruppens oprettelse, den 11. marts 1944, slår tyskerne til på Visning Kro tidlig om morgenen og tager i alt 14 ud af de 16 medlemmer. De to sidste, de var ikke her på kroen, og for dem lykkedes det at komme med tog til København, over sundet til Sverige og i sikkerhed. Men de 14, ja, ude i køkkenet, der tager de også Tulle. De tager også Gerda, der nu lige er fyldt 17 år. Og så kommer de i forhør til Aarhus, masser af forhør, og derefter så går turen videre til Horserødlejren, hvor de har det rimelig godt. Der håber de, at kan blive, indtil krigen er forbi. Det kan de ikke. De skal videre, Vestre Fængsel og i krigsretten. Det er på et tidspunkt, hvor vi har lavet rigtig meget sabotage mod tyskerne. Hitler er helt op i det røde felt, han er rasende. Han har givet Dr. Best, hans stedfortræder her i Danmark, besked om, nu skal du sørge for at få orden på det deroppe i Danmark, og kan det ikke ske på andre måder, så er det henrettelser, så kan de lære det. Der kommer Visningsgruppen for. Skidt tidspunkt. Og det ender jo også med, at ud af de 14, der bliver de 8 dømt til døden, og de 6 tyske fængsel eller koncentrationslejre. Tulle sidder de første 3 måneder dernede i Tyskland i et kvindefængsel nede i kælderen. Ingen vinduer, ingen lys. Fugten driver ned af vægene. Mus og rotter løber over gulvet om natten. Og eneste kontakt, hun har med omverdenen, det er de der gang kålroersuppe, hun får morgen og aften. Da bliver Tulle knækket. Den stærke pige, der over i Vestre Fængsel den 29. juni om morgenen, skal ud og vaske trapper sammen med lille søster Gerda og opdager, at navnesedlerne på de andre celledøre er væk. Der ved hun godt, nu er Visningsgruppen henrettet. Og deriblandt hendes mand, hendes far og hendes bror. Så skriver hun et brev til Dr. Best. Det tyske riges befuldmægtede Dr. Best. I anledning af, at de i dag har henrettet 8 danske mænd, føler jeg trang til at sige deres excellence min mening. Ikke for min families skyld, som i dag er blevet skudt, men for alle dem, der kommer efter dem, for nogle kommer der, det ved vi. Deres excellens må der kunne forstå, at fordi der sker sabotage ude i byen, og der bliver henrettet 8 mand, som ikke har haft noget med det at gøre, så vil uroen ikke holde op. Det vil tværtimod blive værre. Deres excellencer har jo været så længe i Danmark, og må vel efterhånden kunne forstå deres tankegang. Det arbejde, vore mænd har gjort, er ikke gjort at have til Tyskland, men fordi Danmark er i krig. For i krig er Danmark. Men jeg er også bange for, at der efterhånden vil blive et sådan had til Tyskland. Ikke hos os, som sidder indespærret. Vi har lært at forstå tyskerne en lille smule. Men af alle de mænd, som er væk, hvis børn engang vil blive voksne mænd, og hvad de vil tænke og føle, er ikke svært at gætte sig til. Jeg ved, at disse børn vil blive opdraget til at være stolte af deres far. Jeg har selv en lille pige, som i dag har mistet sin far, morfar og morbror. Hun kan heldigvis ikke forstå det, men kunne hun, ville hun alligevel være stolt af den. De havde et mål her i livet og var ikke bange for at dø for det. For som min bror sagde den sidste gang, jeg så ham. Vi ved, et fjeld kan sprænges og tvinges karnel, men aldrig kan et folk forgå, som ikke ved det selv. Det vil Danmark ikke, for Danmark og alle, der gav deres liv for Danmark, vil vidne om, at selv et lille land som Danmark må have lov at tænke selvstændigt. Nu har jeg ikke mere på hjertet, kun det vil jeg sige, at jeg er stolt over, at jeg havde en mand, en far og en bror, der var værdig til at dø for Danmark. Og da hun afleverer brevet, der kigger hun lige ud af vinduet og ser skorstenen på Ørstedsværket. Men uden røg, det har hun ikke set før. Københavnerne har hørt i radioavisen fra morgenstunden af, at Visningsgruppen er blevet henrettet. De har nedlagt arbejdet, folkestrejke, generalstrejke. De vil ikke mere.
Heller ikke dem, der arbejder på de tyske værksteder, eksempelvis med reparation af biler. Og det giver bagslag for tyskerne så meget, så der kommer kontraordre fra Tyskland af. Ikke flere henrettelser i Danmark. Og det bliver der ikke i 7 måneder efter Vistengruppens henrettelse. Så der går stadigvæk gamle modstandsmænd rundt her i Danmark. Med livet i behold, de havde fået dødsdommen. Men på grund af Vistengruppens henrettelse bliver den aldrig eksekveret. Og de får et godt langt liv imellem dem. Lægen Jørgen Kieler, der er jo godt nok døde her for nylig, men han har stået heroppe ved Mindelunden i Vistdagen adskillige gange den 4. maj, og hver gang benyttede lejligheden til at takke Vistdengruppen for, at han fik et godt langt liv. I brevet til Werner Best giver Thule udtryk for, at der vil blive et had til Tyskland og til tyskerne, og at det ikke er svært at gætte sig til, hvad de henrettede børn vil tænke og føle. Derfor har vi spurgt Tulles og Peder Bergenhammer Sørensens datter, Gulle, om hun har eller har haft et had til Tyskland eller tyskerne, fordi de henrettede hendes far, hendes bedstefar og morbror. Nej, det har jeg ikke. Det har aldrig været op at vende. Altså, jeg har aldrig haft noget at udsætte på tyskerne i den forstand. Jeg har arbejdet et halvt år i Hamburg i 63, inden jeg blev gift, og min moster og onkel boede i Hamburg på det tidspunkt, og min bedstemor besøgte dem i Hamburg. Og vi har ikke noget had til tyskerne i den forstand. Det var ikke tyskerne generelt, det var Hitler, som opildnede nogen til at gøre det. Så det har jeg ikke haft, overhovedet ikke. I brevet skriver Tulle også, at hendes lille datter på det tidspunkt ikke kunne forstå, hvad der var sket, men hun var sikker på, at hun ville være stolt af sin far, bedstefar og morbror. Om det er rigtigt, er der kun ét menneske, som kan svare på, nemlig Gulle selv. Er du stolt af din far, bedstefar og morbror? Ja, det er jeg blevet for en periode. Som barn, der havde jeg ikke noget forhold til, at de havde gjort noget specielt, fordi jeg har ingen erindring om, hvornår det gik op for mig, hvad der var sket med dem. Anden at vi havde de der mærkedage, hvor man skulle op til Mindelunden og nedlægge de grænser, og som barn, der synes jeg, at det var egentlig irriterende. Og min mor havde det altid dårligt på de mærkedage der. Men, og så var perioden i 70'erne og 80'erne i Danmark jo, at det var frygteligt, at der var blevet ydet modstand, og de var absolut ikke helte på det tidspunkt. Det er de jo så blevet senere, hvor det er kommet op, at det var godt, at man ydede noget modstand. Så det er jeg. Så din mor, hun havde ret i, at du er stolt af det som din familie? Ja, og det tror jeg også, at vores børn er. At de så samtidig nogle gange synes, at det er ret irriterende og kendt, og vi har aldrig, det har vores børn heller aldrig reklameret med, hvor de kom fra. Så, og det har jeg heller ikke. Det må jeg nok indrømme. Det var min mor meget fortørnet over, at jeg kunne finde på, og da jeg serverede herhjemme, kunne finde på at sige, at jeg ikke var i familie, fordi det var det letteste. Så. Var det fordi navnet Fil, det var en belastning, eller var det simpelthen fordi det blev for meget at snakke om krig? Det er belastning og belastning, altså. Det var jo igen det der, når du sagde Fil, ikke? Så sagde de jo, nå, jamen, kommer du derfra? Og det kunne vi jo så ikke benægte, at vi gjorde, ikke? Så. Men samtidig så er der jo også nogen, som synes, at det, som fortalte, at de var i familie med os, som slet ikke var. Så derfor så nogle gange, så valgte man jo også den letteste udvej at sige, at jo, men altså det er familie, og vi kommer også derfra, men det er ikke noget, vi går og praler af eller noget. Det, som din mor har oplevet, det må have påvirket hende i meget negativ retning. Kan du forklare, hvordan det påvirket hende, dig og resten af familien? Altså, selvfølgelig har det påvirket både familien og hende, men
på det tidspunkt der, da jeg var barn, hvor jeg, der var der jo ikke noget, der hed traume, og det kendte man jo ikke, vel? Og der blev jo ikke snakket om det. Det skulle tiges ihjel, det hele. Så i kraft af det har det jo påvirket hende meget, ikke? Og særligt mærkedagene var jo svære for hende at komme igennem. Men havde jeg vidst på det tidspunkt, hvad jeg ved i dag om psykiske problemer, så havde jeg nok haft lidt lettere ved at forstå hende. Men altså i negativ retning. Selvfølgelig har det været negative ting og sådan noget. Men altså, det er jo ikke det, der har præget min opvækst og barndom og sådan noget. Jeg havde min bedstemor, og hende holdt jeg mig til. For mig var hun mere end mor. Det var måske lidt svært for min mor at forstå, ikke? Men altså, samtidig så alle så jo op til min bedstemor. Mor havde perioder, hvor hun havde det dårligt, og hun havde perioder, hvor hun havde det godt, og det har alle jo i dag, eller alle jo, ikke? Så altså, en negativ, det selvfølgelig har det været negativt, og det har påvirket os, men det er ikke sådan, at jeg har lidt nød på nogen måde, overhovedet ikke. Men hvornår var det så positivt for hende? Var det, når hun havde noget specielle anledninger, noget hun skulle se frem til, eventuelt arbejde, eventuelt mærkedag, eller noget i den retning? Nej, det ved jeg. Det har jeg som aldrig sådan spekuleret på. Hun boede i Oksbøl på et tidspunkt, hvor min far var udstationeret der, og var chef for panserskolen dernede. Der havde hun nogle rigtig gode perioder, hvor hun kunne gå ved vandet og sådan noget. Men altså, hvad der var, det var som sagt særligt de der mærkedage, hvor du synes, du kunne mærke på hende, at det gik hende på. Og det er der jo ikke noget at sige til, men det kunne vi andre ikke rigtig. Altså, som barn kunne jeg ikke se, hvorfor at det skulle være værre de dage end andre dage. Ja. Og så diskuterede vi jo, min mor og mig diskuterede jo også det der med, om jeg sagde jo, jamen de mærkedage, selvfølgelig skal det huskes, men hvad så dem fra Første Verdenskrig? Og det synes hun jo, nej, det var ikke noget at snakke om dem fra Første Verdenskrig, og det synes jeg jo så var lidt forkert, ikke? Og jeg synes jo så som sagt stadigvæk, at man skal markere de der mærkedage, og ikke glemme, at vi bor i Danmark, og det er trods alt ikke EU og engelsk sprog det hele. Hvor længe synes du, at man skal blive ved med at markere mærkedagen af 29. juni, 4. og 5. maj? Altså det synes jeg nok, man skal blive ved med. I hvert fald, det synes jeg, og det gør jeg jo så nok i kraft af, at jeg også er blevet ældre. Ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad mine børn synes, men jeg synes ikke, du har nogen skade til at gøre det. Der er jo også andre mærkedage, man stadigvæk bliver ved at mindes, ikke? Og så længe Danmark består, der synes jeg nok, vi skal have lov at have vores mindedage i fred og ro. Var det på nogle særlige tidspunkter, at I kunne mærke, hun var mærket af krigen og de voldsomme oplevelser? Ja, men det var det jo, fordi det var jo alle mærkedagene, ikke? Og højtiderne og sådan noget, hvor hun havde det ekstra svært. Og så i kraft af det, at på det tidspunkt talte man jo ikke om det, og man vidste jo ikke det om psykiske problemer, som du ved i dag. Så selvfølgelig har hun haft det svært, men jeg har lidt svært ved at acceptere det på det tidspunkt, ikke? Altså, men hun havde også gode perioder, vi fik jo aldrig at vide, hvad hun virkelig havde været udsat for. Vel, det var der jo ikke nogen, der fortalte om. Og en af de der seniorforskere, også var og snakke om, hvordan med traumer og sådan noget. Der er jo mange børn af modstandsfolk, som har dybe traumer og psykiske problemer. Det har jeg aldrig haft, det må jeg nok indrømme. Så hvad det angår, der har jeg ikke lidt nogen nød. Men han sagde jo også noget, som du kom til at tænke på. Det var, at mens de sad i Tyskland, de vidste jo ikke, hvornår det holdt op, vel? Og den belastning, den er ekstra svær. Altså, de havde ikke nogen tid på at sige, det varede 2 måneder, så kunne I komme hjem igen, eller sådan noget. Og det belaster folk endnu mere. Og det har det da også gjort med hende. Kan du huske, hvordan I selv markerede 4. og 5. maj, mens hun levede, din mor? Jamen, det,
det gjorde vi jo med lys i vinduerne, og Søren har stadigvæk lys i vinduerne, ikke? Og så med grænsenedlæggelse. Men det var jo mere den 29. juni, den dag de blev skudt, som blev markeret her i familien, ikke? Der var der mindegudstjeneste i Gasum Kirke. Og det var der, jeg mener, det var hver år ind til 25 år eller sådan noget. Og så samledes man så hernede til kaffe bagefter. Dem, som ikke holdt med min bedstemor, men som var venner og familie af kroen, ikke? Og som sympatiserede med det, de havde gjort og sådan noget. Så, men altså, det var sådan måden, man holdt den 29. juni. Så skete der så det. I 1966, der får jeg og min mand en søn, som bliver født den 29. juni. Og det tog min mor ham faktisk ilde op. Hun synes, at han tog noget fokus fra den dag, hvorimod min bedstemor sagde, det er et tegn på, at et nyt liv og en ny tid kommer, og selvfølgelig er han lige så velkommen som alle de andre børnebørn. Så det var så den måde. Og min mor gav sig et interview til et af ugebladene, og det viste sig så, at hun døde ret pludselig, og hun dør inden, at det interview kommer. Og der udtaler hun godt nok, at hun er svært ved at tilgive Anders, som han hedder, at han blev født den dag. Og der må jeg indrømme, at da jeg læste det interview, der havde jeg også lidt svært ved at tilgive min mor, at hun kunne tænke i de baner der. Men sådan var det jo så. Og hun tilgav det også andre senere, det må jeg nok indrømme. Så. Men min bedstemor var mere storsindet, altså, og var mere, nøgteren. Hun var jo den praktiske, ikke? Altså, hun skulle have dagen til at fungere herhjemme, og hun har jo også udtalt det der, at sorgen kan tæmmes, hvis du har et arbejde i hende, og det kan jeg kun give hende ret i, at hvis du får noget andet at tænke på, så kan du komme videre i tilværelsen. Men vil du gå så vidt og sige, at din mor nærmest glemte at leve livet? Ja, på en måde gjorde hun, fordi hun i stedet for til nytår gik et år tilbage, hvor vi andre gik et år frem. Altså hun synes, at altså fremskridtet, jeg ved ikke, altså hun, jeg tror også, hun var bange for, at man måske skulle glemme den indsats, de havde ydet, og de savn, de havde. Og det var sikkert noget med, jo ældre hun blev, at jo mere spekulerede du på den måde. Så hun så ikke fremad, det gjorde hun ikke. Og hvornår tror du så, at 2. verdenskrig sluttede for din mor? Det gjorde den først den dag, hun døde. Og det har jeg fået at vide af mine fætter, at Gerda, som også var med, ikke, og var i Tyskland, at for hende, vi synes jo, at Gerda, hun levede meget helt anderledes, og ikke havde de der traumer, og ikke havde de problemer. Men min fætter, altså hendes søn, har sagt, at for hende sluttede 2. verdenskrig også først den dag, hun døde. Den 4. maj 1945, da frihedsbudskabet havde lydt fra BBC i London, mødtes borgerne spontant i Gasum Kirke. Men for Thule Fil sluttede 2. verdenskrig først den 25. august 1983. Den dag døde hun og er blevet stedt til hvile på Gasum Kirkegård. Stormet og pisket i vandet, frø og ukræs er fyret over hegnet, åben nakke og dås på vores mund. Årets løb har sin lov, der blev lyst i vores skov, at vores port indtil alt er stormens brov. They have right.